Ja, så prøver jeg lige at springe ind i et live game her. Ja, det pløjer jeg her. Det var måske lidt dumt gjort. Oh! Det var meget dumt gjort. Hvad fanden sker der her? Der er jo angrebet helt i bund. Så kan de lære det. Nu må der kunne komme rundt her. Så må vi have en anden approach her. Halfway there, the enemy has the upper hand. Enemy soldier sighted. Yes, sådan. Så kan han lære det jo. Nu skal jeg ikke blive overmodig. Hold da.
Finn bin ich. Wow. Ah, det er nok lidt dumt at leve derude. Right in an enemy soldier. We have taken objective Charlie. We have lost objective Charlie. Enemy scout sighted. Oh. Ej! Pis. Hvad skulle jeg have haft? Ej, så flyttede han så. Pis. Det er ikke så godt, det her. Enemy medic sighted. Thank you. Use that first aid. First aid, take it. Ah!
Ah, vi har ikke en chance her. Det kan du glemme, Frederik. Møgdyr. Lad os prøve det frem her. Go! Wow. Ej! Nå, sådan kan det gå. Så er det slut med at blive genoplevet her. We have taken objective Charlie. Nu skal du køre ned i den, du. Hold da op. We are losing objective Charlie. Ej, så var der en til. Sådan skider ikke der. We have taken objective butter. Så er det snart slut. Ja, så kan det gå.